nu står vi jo i et limbo, hvor vi ikke kan komme videre som familie. Min mor kan ikke komme videre som menneske. Fordi at der er noget uforløst i, at vi ikke ved, hvad der skete. Hvorfor var det, at Thomas faldt? Hvordan kunne det ske? Vi havde overladt ham i andres varetægt. Vi bliver jo nødt til at have en ret som pårørende, som familie. Det skal stoppe. Der er noget fuldstændig grundlæggende i, at selvfølgelig skal man have adgang til det. Lige nu står vi foran et kæmpe bureaukratisk system, som nægter os adgang til en helt grundlæggende viden for os i forhold til at komme videre. Så I har en fornemmelse, en dyb fornemmelse af, at der er foregået ting, som ikke er okay, men I kan ikke få det. Problemet, vi ved det jo ikke. Så længe vi ikke ved noget, så kan vi jo stykke alting sammen selv. Det eneste, vi kan konstatere, det er, Thomas faldt ude på et toilet, mens han var mandsopdækket af minimum 2 andre mennesker. Hvordan kan det lade sig gøre?